Okay. Hutch ligger og sover, og jeg vil give ham en meget ubehagelig overraskelse. Okay. I ved, hvad det gør i en mand, når man putter sådan en fætter her op i hans hoved. Så nu vil vi prøve at vække Hutch. Lige op i næsen på ham. Men der skete fandme ingenting. Sikke en syvsover. Så gør vi fandme bare noget andet. Lige op i facet på ham. Gør vi det der. Jeg tror ikke, han ville kunne lide det. Saks, ballon, ikke nogen på. Ting sammen. Bang! Ingenting skete. Sikke noget bag. Nu kilder vi ham. Stop for det kamera! Jeg bruger ikke bare det så sove. Og sådan irriterer man en irriterende lille dreng. Tusind tak for denne gang, hvor vi irriterer Hutch.